Hej og velkommen til min blog nummer 1. Jeg hedder Vicky. Jeg er super sød. Min bedste veninde hedder Lena, og min anden bedste veninde hedder Lea, og min tredje bedste veninde hedder Cecilie. De er super søde alle sammen, og ja, jeg elsker dem virkelig, så ja, jeg vil gerne få en hilsen ud til dem. Ja, du er sød at snakke med, og du har virkelig hjulpet til, at mit liv skulle være godt. Mit liv var fucked up før, men du har virkelig hjulpet mig at have venner. Og hvad kan jeg sige om jer alle sammen? I er alle sammen rigtig gode, og jeg elsker jer virkelig meget alle sammen, og I er bare super søde, og ja, jeg har godt hilsen til Elena. Elena, det startede med, at jeg kom ind i klassen og bedste venner med hende. Så blev vi uvenner, så blev jeg bedste venner med dig, og så Christina, og vi blev venner, men vi heldigvis blev det bedste, jeg ved ikke hvad jeg er færdig med, vi blev det bedste venner i. Og Cecilie, jeg var lidt ked af det. Jeg troede at jeg var blevet bedste venner og sådan noget, men jeg er glad for, at vi stadig er bedste venner. Jeg glemte lige en hilsen til min søster Jessica. Hun betød virkelig meget for mig. Det har virkelig hjulpet mig meget, og startet på Harvey og sådan noget. Det hjalp mig også rigtig meget. Ja, tak for det. Nu vil jeg sende hilsen som dig. Det første, det bliver min lillebror. Tobias, du kan lave rigtig meget ballade og sådan noget, men jeg vil altid elske dig. Og en hilsen til min mor. Nej, han skal være med min far. Far, jeg elsker dig. Jeg håber virkelig, at du ser den her video, fordi den vil betyde rigtig meget for dig, fordi jeg skal nok fortælle, at jeg har et okay liv i min blog 2, og hvad jeg laver i min fritid. Den her, det er bare en hilsen til mine venner. Og hvem der betyder mest for mig også noget, fordi de er et, og jeg er ny, og ja, hvis I har nogle kommentarer til det, så vil jeg gerne have skrevet nogle kommentarer til det, fordi jeg er ikke særlig god og sådan noget. Jeg er slet ikke god. Jeg er heller ikke god til at synge, så det bliver ikke sådan noget lidt sådan Ecoline Miki her og hendes blog. Jeg kan godt nok heller ikke synge. Hun synger da bedre end mig. Jeg kan virkelig ikke synge. Jeg er virkelig dårlig til at synge. Ja, jeg var i gang med sådan en hilsen hos min far, for jeg elsker dig, og ja, som sagt, jeg håber virkelig, du ser med i den her video, fordi det betyder alt for mig. Og en hilsen til. Skal vi sige, jeg ved det ikke helt. Han siger, jeg nok ikke med på noget. Hilsen til mig. Hvis der er nogen, der har trailer, jeg tænkte, det skulle sådan en hilsen. Jeg skal så til Kasper. Ja, I kender ham ikke? Men det er noget Kasper. Han er super sød, og ja, han er bare god. Ja, så en kommentar til det, hvis du ser det her, Kasper, fordi du er bare god. Ja, jeg har sendt hilsen til 3 drenge, og jeg må hellere lade mig glemme min storebror, Andreas. Jeg laver den her video på grund af dig. Jeg har tænkt rigtig meget på dig, og så jeg håber virkelig, du ser med herude. Ja, fordi du betyder virkelig meget for mig, og jeg tror det der med min far, og at du kunne lære mig at kende. Det vil betyde rigtig meget for mig, hvis du alligevel gerne vil lære mig at kende og sådan noget. Det er min yndlingssanger. Kan I se, hvem han er? Det er Justin Bieber! I love Justin Bieber. Ja, jeg synes Justin Bieber, du er bare så lækker. Du er bare guf. Og
Ja, og så min familie, I betyder meget for mig, mine venner, I betyder også meget for mig. Jeg vil prøve at slutte den her video af, men hvis den er god, så tryk subscribe, eller tryk god, og hvis den er dårlig, så bare tryk dårlig, fordi hvis den er dårlig, så skal jeg selvfølgelig ikke lave flere produkter, fordi jeg skal ikke skade jer, men farvel, jeg elsker jer.